At finde sig selv, følge sine drømme og blive til noget er en rejse. Ikke altid fra A til B, ofte med afstikkere til fjerne og eksotiske steder. På et tidspunkt når de fleste af os til et punkt, hvor det er tid til forandring. Hvor vi har brug for ny viden og læring, og det, der skal til for at komme videre. Vi forstår, at vi hver især har noget forskelligt med i bagagen. Og det er alt det, der skal bygges videre på. Bedst og mest hensigtsmæssigt. Det er her, vores målrettede undervisning til erhverv hjælper virksomhed og medarbejdere videre. Hvad end der er tale om opgradering af den enkelte eller flere med meget lidt uddannelse, undervisning på HF-niveau eller sprog- og ordblinde undervisning, har vi engageret lærere, der har stor erfaring med formidling, målrettet voksne. Det giver en mere effektiv arbejdsgang med færre fejl og misforståelser. Men endnu vigtigere, så oplever vi, at det bidrager til større arbejdsglæde, når den enkelte bliver løftet. Og vi er der, hvor I har brug for os. For vi er i hele Nordjylland, og vi bringer også gerne undervisningen ud på arbejdspladsen. Det er det, vi gør på HF og VUC Nord. Flyt din verden.